Jeg vil gerne lave det direkte fra hvis x er lige, så medfører det også, at x i anden er lige. Først, på tidligere bevis, kan vi antage, at x kan skrives som 2 gange n, hvor n er altså et helt tal, så 2 gange n det er altså et lige tal, så x er et lige tal. Så vi starter med at skrive x i anden er lige med 2 n i anden. Og så kan vi løse potentielt, så x i anden er lige med 4 gange n i anden. Og så kan vi omvendt faktorisere, så vi får x i anden er lige med 2 gange 2 n i anden. Og vi ved jo, at n er et helt tal. Helt tal gange et helt tal, det giver også et helt tal. Og 2 gange et helt tal, det giver jo et lige tal. Så kan vi skrive det her udtryk som m. Og så 2 gange et lige tal, det giver stadig et lige tal. Så derfor har vi nu bevist, at x i anden er altså lige med et lige tal. Og derfor er x i anden også lige.